Du ligger på gulvet på ryggen. Armene ligger ud til siden, og benene er i krogstående stilling. Træk vejret dybt og behageligt. Lad kropsvægten glide ned mod underlaget, og mærk kontakten. Slip på begge sider af den lange rygsøjle i de lange rygstrækker. Tænk på rygsøjlens opbygning. Den strækker sig fra korsbenet og op til baghovedet. Hver anden til tredje centimeter har du en bevægelig mulighed i båndskiverne. Træk vejret dybt igennem og gik godt efter i de lange rygstrækker. Roligt presser du fødderne mod underlaget. Du mærker, hvordan vægten fordeler sig op mod skulderbæltet. Du slipper i de lange rygstrækker. Langsomt spænder du op i sædets muskler. Spænder op i mavens muskler og presser lænden ned mod gulvet. Du trækker vejret dybt og giver godt efter i strækket i udåndingen. Du lægger mærke til, om musklerne forlænger sig naturligt. Ved den næste udånding slipper du i muskulaturen og lader kropsvægten glide ned mod underlaget igen. Gentag disse spændingsskift og læg mærke til, hvordan rygmuskulaturen reagerer. Bevæger den nederste del af rygsøjlen sig naturligt. Bevæger de nederste vævler sig i forhold til hinanden. Vi arbejder langsomt. Vi giver efter, og vi slipper. Vi løsner op igennem rygsøjlen, og ganske roligt begynder vi at løfte en vævel ad gangen. Denne bevægelse må aldrig være ubehagelig. Langsomt arbejder vi op. Vi slipper i bevægelsen. Vi giver efter, og vi tænker på rygsøjlen som en lang kæde. Vi løsner omkring alle rygvævlerne. Roligt arbejder du dig ned igen. Du mærker, hvordan kroppen glider ned mod underlaget. Træk vejret dybt og giv efter i udåndingen. Roligt arbejder vi den nederste del af rygsøjlen igennem. Vi arbejder i et tempo, som vi kan nå at påvirke muskulaturen i positiv retning. Disse skift gennemføres koncentreret og behageligt. Det må aldrig gøre ondt at arbejde i muskulaturen. Du presser igen fødderne mod gulvet, spænder op i maven, spænder op i sædet og begynder langsomt at rulle op til den nederste brystvæv. Du mærker efter, hvordan muskulaturen reagerer, og når det føles behageligt, begynder du at arbejde i de lange rygstrækker og løfter så en vævel ad gangen, til du ligger på skulderbæltet. Du trækker vejret dybt igennem, og du mærker arbejdet i muskulaturen. Du løsner i udåndingen, så musklerne arbejder positivt. Ganske langsomt begynder du at sænke rygsøjlen ned igen, en vævel ad gangen. Du mærker kontakten til gulvet. Du giver efter i bevægelsen. Du slipper og lader kropsvægten glide ned mod gulvfladen. Du mærker berøringen. Tænker på den lange ryg som en lang kæde. Gentag så ofte, du har behov for det. Mærk de arbejdende muskler. Læg mærke til underlaget. Læg mærke til berøringen. Læg mærke til bevægelsen i mellemledene. Arbejd roligt, så du har mulighed for at påvirke din muskulatur i positiv retning. Tænk på, at alle mennesker er født med evnen til at styre spændingen i muskulaturen. Vi har bare glemt at bruge denne evne. Når du er oppe på skulderbæltet, forsøger du at lade forsiden af låret bære kroppen. Det vil sige, at du slipper i sædesmuskler i de lange rygstrækker. Bækkenet glider lidt ned. Du hænger i lårmusklerne. Du mærker det øgede arbejde i disse. Langsomt sænker du rygsøjlen som en lang kæde
hvirvel for hvirvel ned mod gulvet. Du registrerer kontakten til gulvet ændrer sig centimeter for centimeter.